der sådan... Det var ikke det, vi kom for at lave. Nej. Det mig og Esben, vi vil. Vi vil starte... Det gør lige sådan her. Jeg vil begynde at lægge videoer ud tirsdag og fredag. Ja. Og ja, det er jo bare sådan en lille infovideo. Det vil vi gøre, fordi ja, Det bliver bare det bedste, nej. jeg nogensinde overhovedet har set. Ja, men jeg tror, at det bliver fint. Ja. Og lige nu står vi faktisk inde på mit nye værelse. Faktisk. Så lige er ved at blive lavet. Der er ved at blive lavet, og det er faktisk meget snart færdigt. Ja, Det ser godt ud. det gør det. Og det var egentlig det, vi ville sige Og den til her jer. gang... Ja, og vi starter fra næste uge. Ja. Så det er bare sådan en infovideo. Ja. Ja, vi blev så ikke helt færdige igen. Vi har lige en ting til, vi vil sige. Det er, at mig og Esben, hvis nu Esben han rejser til et eller andet sted, så er det, at jeg spiller med en af mine venner. Og sådan er det så omvendt. Ja. Og det, Så det bliver ikke kun mig og Asbjørn, der vil lave videoer. ja. Det er også med vores venner. Ja, og så kan det være, at vi er 5, der sidder og snakker sammen på samme tid. Men stadig ikke spiller sammen. Ja. Men det kan jo måske være, måske kommer Esben med til NPF. Ja, man kan håbe. Der er NPF snart, og det er der den 9. til 10. oktober. Og man kan købe billetterne, og der er en link nede i beskrivelsen. Hernede i beskrivelsen. Det er der. Så det var egentlig det. Fucking fælles slutning.